Region Syddanmark satser meget på sundhedsinnovation, så hænger det sammen med 3 ting. Vi sætter patienten i centrum, og med sundhedsinnovative løsninger, så får vi bedre løsninger for patienten. Men vi tror faktisk også, at de effektiviseringer, løsningerne giver, er til gavn for vores dygtige medarbejdere. Og endelig, så vil vi med den her satsning få udviklet nogle nye produkter, som kan være med til at give erhvervsmæssig udvikling, fordi der er erhvervspotentiale i sundhedsinnovation. Fordelene for Philips er helt klart, at vi får adgang til at teste løsninger og koncepter af ude på sygehusene i regionen. Og vi ser Region Syddanmark som måske for tiden den region, som har det stærkeste innovationskoncept ude på sygehusene. Hvis de her 3 værdier, vi vil have ud af vores satsning på sundhedsinnovation, skal lykkes, så kræver det, at det offentlige og det private arbejder tæt sammen. Dels i forhold til udvikling af de nye produkter, men også i forhold til at få de nye produkter, efter de er blevet testet, rullet ud. Og det sidste er vi meget bevidst om, er en svær ting. Og derfor har vi i Region Syddanmark lige netop lavet nogle modeller til udrulning af velfærdsteknologiske løsninger.